Marianne Dulong-værkstedet arbejder 3 guldsmede side om side med at skabe hvert eneste smykke i hånden. På værkstedet skabes den helt rigtige blanding af metaller, så guldet får den særlige glød, som kendetegner Marianne Dulong-smykker. Ædelstene og perler fra hele verden studeres og udvælges med omhu, før guldsmedene giver dem nyt liv i ringe, halskæder, armbånd og øreringe. En dynamisk, svungen form og smykkets uendelige variationsmuligheder har på kort tid gjort karisma-øreringene til et af tidens mest populære smykker. Grundformen i den nye kollektion af øreringe er et svunget stykke guld eller sølv, som skaber en dynamisk bevægelse. Det kan kræve måneders arbejde at skabe det helt rigtige unika-smykke til en kunde, og her bliver der tit taget sjældne ædelsten i brug, ligesom diamanterne ofte er af mange karat. Der tilbydes en høj grad af fleksibilitet og næsten uendelige muligheder for at tilføre smykkerne egen personlighed. Valg af materialer, farver, antal og komposition af sten kan varieres fra smykke til smykke under kyndig vejledning i Marianne Dulong-butikkerne. Marianne Dulong, dit personlige smykke.